Verden er i konstant forandring. Konkurrenter, produkter og markedsvindue udvikler sig. Kort sagt, businessmuligheder opstår. Velkommen hos Nigro Company. Vi skaber øget omsætning til vores kunder gennem kombinationen af stor praktisk salgsledelseserfaring og teoretisk uddannelse på højeste niveau. Salgssucces er ikke en tilfældighed, men et solidt planlagt håndværk. Det er ikke tilfældigt, at en virksomhed med stagnerende tal gennem en årrække kan udvikle en ny forbedret salgsstrategi og opnå markant øget omsætning. Det er ikke tilfældigt, at der i samme virksomhed findes en sælger, som måned efter måned sælger mere end hans kollegaer, trods der sælges samme produkt til samme type kunder på ens betingelser. Hvad enten man er en lille dansk virksomhed eller verdens største og mest kendte brand, behøves den helt rigtige salg- og markedsføringsstrategi. Det er essentielt for alle virksomheder at gøre positivt opmærksom på sig selv, grundet et konkurrencefyldt lokalt og globalt marked, hvor absolut intet produkt sælger sig selv. Hos Nigro Company tror vi heller ikke på tilfældigheder. Vi tror på en sund blanding af teoretisk viden, praktisk erfaring, planlægning og hårdt arbejde giver resultater. Velkommen hos Nigro Company High Level Sales Consulting.